Mit navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til Hardware Unboxing. Jeg tager i dag et kig på Inwinds nye flagskib, nemlig GR1. Start med at kigge på frontpanelet, hvor du her kan se reset-knap, tænd og sluk, blæsekontrol, der kører fra 7 volt op til 12. Vi har 2 USB 2-port, mikrofon, høretelefon og 2 USB 3.0 Superspeed. Kigger på drivkovrene, så er der 3 stykker af dem, og de fjernes, som du kan se, meget nemt ved at man trykker 2 håndtag ind i hver side, og så tages de bare ud, og på samme måde sættes de fast igen. Og dem er der i alt 3 af. Hernede, hvad der også ligner drivkover, der er der et frontfilter med støvfilter inde bagved. Når man tager det af, så kan man se en masse ventilation til de 2 inkluderede 120 mm blæsere. De tilgås inden bagfra, så du kan sådan set ikke gøre noget med dem her, udover at rense for støv. Så vi vender kabinettet lidt op. Så kan du her se denne side, og der er et kæmpe stort blåt vindue. Efter min smag også lidt for stort, fordi du kunne komme til at se hele strømforsyningen, og det ser ikke så godt ud, hvis du spørger mig. Og så er jeg heller ikke så vild med den blå farve. Hvis vi igen vender kabinettet om, så vi kan se bagsiden, så kan du her se 4 huller til vandkølingsslanger eller kabler, hvis du har lyst til det. Har en inkluderet 140 mm blæser, men der er også monteringshuller til en 120, hvis du foretrækker det. Så er der punch-out til I/O shield, og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 expansion slots og masser af ventilation ved siden af, hvilket er rigtig godt at se. Og så har vi selvfølgelig den bundmonterede strømforsyning. Vi vender igen kabinettet om, og som du kan se her på den side, så er den faktisk bare helt glat med undtagelse af fanmontering, der er her, og der er til 140 eller 120 mm blæser. Og det er specielt godt, hvis du har et LGA 2011 bundkort, fordi der sidder nogle komponenter bag på det, som nogle gange godt kan have brug for aktiv køling. Så det er godt at se. Hvis vi tipper over, så kan vi se toppen. Så kan du se hele vejen over her, både top og bund, der er der masser af ventilation. Og også heroppe er der masser af ventilation. Så har vi et lille gummikår her, som gemmer en SATA-tilslutning, både strøm og data. Så du kan sætte en 3,5 eller 2,5 tommer enhed til der. Vi vender igen kabinettet om og tager sidepanelet af. Og først og fremmest så har vi 4 optiske drivpladser, hvor den øverste her, den er blokeret af frontpanelet, så den kan sådan set ikke bruges til noget. Men det er værktøjsfrit, og det foregår ved, at man tager de her pins ud og trykker dem ind igen, og så sidder drevet fast. Nedenunder her, der har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3,5 tommer pladser, det er til dine mekaniske harddiske for eksempel. Og hvis vi lige tager en skuffe ud, så kan du her se, at det er den normale type, man bare lige skal vride lidt og så sætte harddisken ned. Og så er der desuden gummibøsninger til at dæmpe vibrationer. En ting jeg har opdaget, det er at de her slæder, de kunne altså godt være i lidt bedre kvalitet. Jeg har selv prøvet at montere en harddisk, og der flækkede den her altså ikke helt godt nok.
Harddiskskufferne her, de kan også fjernes, og det gøres ved 3 skruer, der skrues ud, og der sidder en der sidder en der, og der sidder en hernede i bunden. Hvis du fjerner den nederste her, så er der i bunden mulighed for, at du kan montere en 240 eller 280 mm radiator, det vil sige 2x120 eller 2x140 mm. Den kan dog ikke være ret høj, da der kun er ca. 45 mm mellemrum fra selve holderen her til harddisk-urene, og så op til hvor der ikke er et hul mere. Så jeg kan ikke anbefale at sætte nogle radiatorer der. Derudover så er der monteret en 140 mm blæser, som meget nemt fjernes ved at løsne de her holdere. Den er gennemsigtig, og der er hvid LED i. Og som du kan se, så sættes den lige så nemt på plads igen. Så har vi frontpanel tilslutningerne. Der er en intern USB 3 header. Der er HD-lyd. Der er en intern USB 2 header. Der er SATA data og SATA strøm til hotspotten heroppe. Og så er der de obligatoriske frontpanels connectors til strøm og lys og tænd- og sluk-knap. Desværre er de ikke slivet eller sort, så de vil meget nemt kunne ses, når du er færdig med at bygge det. Det er lidt en skam. Hvis vi kigger her, så kan vi se et enormt stort CPU cutout, så næsten uanset hvad for et bundkort du har, så vil du altså have mulighed for at kunne fjerne bagpladen, uden at skulle fjerne bundkortet. Og det gør monteringen af en CPU-køler meget nemmere. Så har vi herovre bag til en 140 mm blæser, og i toppen også en 140 mm blæser. De suger begge to luft ud, som man havde forventet. Ydermere i toppen så er der plads til en op til 360 eller 480 mm radiator, det vil sige 3x140 eller 3x120 mm. Dog skal man være opmærksom på, at der kan ikke sidde blæser op under coveret til toppen, så både blæser og radiator skal være på indersiden. Og der kan derfor ikke være en radiator, der er mere end 45 mm maksimum. Og det kommer meget an på, hvordan heatsinks på dit bundkort er lagt ud. Og ellers så er der 1, 2, 3, 4, 5 huller til kabelgennemføring. Og der er gummiindsatser i. Og så er der en hernede i bunden, du kan bruge til dine strømforsyningskabler, hvis din strømforsyning når ud over den gummi gennemføring vi har her. Hvis vi vender kabinettet om en gang mere, og i bunden er der støvfilter, som I kan se. Så kan vi igen her se det store CPU cutout og de 5 gennemføringer med gummiindsats og den ene uden. Det er også værd at lægge mærke til, at der bag bundkortet faktisk er rigtig meget plads, omkring 2 cm. Og det er rigtig godt at se, da jeg selv er fanatiker, hvad angår kabelføring bag computeren. Her kan vi så se de 2 inkluderede 120 mm blæsere i fronten, og de har samme montering som blæseren I så herinde, ved at der bare lige er 2 clips, der lige skal brækkes lidt ud af, og så løsnes de simpelthen. De kan dog kun fjernes, hvis du fjerner harddiskskufferne. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Tak fordi I så med, og på gensyn.